Hej allesammen, og velkommen til den her video. Hej allesammen, og velkommen til den her video. Så blev det søndag kl. 10, og der er en ny video på Chas og Mika. Vi har glædet os meget, fordi vi skal endnu en gang spise mad. I dag skal vi simpelthen lave de sjoveste, lækreste, mest enkle og mystiske opskrifter. Præcis, Mika. Og skal vi lige få afsløret, hvordan vi skal lave de opskrifter? Vi skal lave dem i en mikrobølgeovn. Woohoo! Vi elsker vores mikrobølgeovn. Vi fik den af min mormor i fødselsdagsgave for et par år siden. Men hvad er egentlig en mikrobølgeovn? Mikroovnen blev opfundet af amerikaneren Percy Spencer, der arbejdede for en virksomhed, som producerede våbenelektronik. Vi begynder med, at han i dag i 1945 havde noget jordnøddechokolade, der smeltede. Det skete ved et radarsystem, der udsendte mikrobølger med en frekvens på 2,5 GHz. Altså 2,5 milliarder hertz. Okay, nok med historie og skole. Ved du hvad? Vi skal i gang. Som I nok kan fornemme, så har vi handlet en masse ting, som vi skal bruge i dagens video. Og den første mikrobølgeovns opskrift kommer her. Som I kan se, så er den rigtig simpel. Vi skal kun bruge 4 ingredienser. Og det er simpelthen peanut butter, mel, sukker og mjølk. Skal vi ikke bare prøve at se, om vi kan finde ud af det her, Mille? Okay, lidt over en halv deciliter peanut butter. Det er mærkeligt at tage det her op i et deciliter mål, føler jeg. Okay, ned i skålen med dig. Det skal vi have 1,5 teske sukker. 1,5. 2 spiseskeer mel. Whoops. Og 1 spiseske mælk. Så har vi fået en dej her, og det ligner jo fuldstændig dejen, som var på den video, vi så. Så nu skal den bare rulles til en kugle, og så skal den have 45 sekunder i mikroovnen. Whoopsie. Det dufter godt. Okay, det ligner en bolle. Det skal have noget mere. Den er varm. Okay, vi køler den lige af i 5 minutter. 5 minutes later. Alrighty then. Altså, når man mærker på den, så er den jo stadig sådan lidt dejagtig. Ja. Skal vi prøve at flække den over? Okay, 3, 2, 1. Den er faktisk udmærket. Den smuldrer, ja. Og den er tør. Jeg tror, det er fordi, der er så meget peanut butter i. Det er ikke noget, jeg nogensinde vil lave igen. Jeg kan rigtig godt lide peanut butter, så jeg sådan, det ved jeg ikke. Jeg kan godt lide den godt. Den her lille basse giver jeg simpelthen 3 ud af 10. Og jeg giver den 4 ud af 10. Ikke det vildeste. Lad os komme videre til næste. Her er ingredienserne til næste. Vi skal bruge macaroni-pasta, vi skal bruge purløg, vi skal bruge en blanding af cheddar og mozzarella, mælk, salt og peber. Super simpelt. Vi starter med 1,2 dl vand og 1,2 dl macaroni. Hallo, du spiser min macaroni. Hallo, spiser du lige en macaroni? Hallo, du har macaroni i skægget. Så skal der lige et pinch salt og så ind i mikroovnen i 2-3 minutter. Hvad sker der her? Det koger jo over. Ej, det kan ikke være rigtigt. Vi tester lige, om det er færdigt. Det er ikke helt færdigt. Men der er ikke mere vand i. Skal vi have noget mere vand i? Så gav vi dem lidt mere, og de er ved at være klar. Nu skal der et splash mælk i. Og mozzarella cheddar. Jeg glæder mig virkelig meget til den her. Så skal der lige røres rundt. Og så skal der lidt peber i. Ikke mere. Jasmin kan ikke lide peber. Jeg hader peber. Jeg elsker den. Så skal den lige have 30 sekunder mere. Wow. Og så skal der lige lidt grønt purløg på toppen. Tada! Wow, hvor er den flot. Skal jeg bare smage på den mere? Det smager meget godt. Nej, er det rigtigt? Prøv at smage. Den ser virkelig også bare flot ud. Prøv nu lige at se. Bon appetit, siger jeg bare. Og måske lidt ketchup på også, ikke? Nu improviserer vi. Kom med over til køleskabet. Okay. Ej, den her, den var super nem at lave, og den smager virkelig godt. Jeg vil give den 8 ud af 10 stjerner. Jeg tror også, jeg vil give den 8 ud af 10 stjerner. Har du overhovedet prøvet den med ketchup? Nej. Så er det seriøst en 10'er. Giv mig det der. Hej, hvad? Vi har fundet en masse frem her. Det har vi nemlig, og vi tænkte lige, at vi ville lave den næste her ved bordet. Men først skal vi selvfølgelig lige se, hvad det er, vi skal til at lave.
Mika, et æg ud i skålen, tak. Det gør jeg da bare lige. Og to spiseske mælk oveni. Ja. Ja. Så skal vi simpelthen have en teske kakaopulver. Whoops. Og imens Mika rører den blanding sammen, så vil jeg tage lidt brød. Og det her, det er bare helt almindeligt lyst toastbrød, fordi det var det, det ligner. Lidt chokolade oveni. Og selvfølgelig banan. Og så gør vi det hele en gang til. Så brød, chokolade og banan. Og så skal den have mix bare oveni, Mika. Skal vi lige se, hvordan det ser ud? Her er skålen. Eller kop. Og nu hælder vi bare den her chokolade, ikke kakao mix i. Og så skal det ind i mikroen i kun halvandet minut, men nu må vi lige se. Lad os se, hvordan det bliver. Jeg er spændt. Okay, sådan her ser det ud. Jeg tror, der er en, der regner med, at han skal smage. Baloo, det er min stol. Det er ligesom min stol, Baloo. Og du kan ikke tåle chokoladekage. Nå, Mika, vi skal jo lige have toppet det lidt, ikke? Lad os gøre det. Det er langsomt. Okay, mega antiklimatisk, men den virker ikke. Vores flødeskum er lavet tør for tryk, men vi har chokoladesauce. Det skal nok smage godt alligevel. Det skal nok smage godt, ikke også? Ikke for meget af det der, vel? Vi skal bare stoppe. Stop. Okay, let's dig in. Okay, den her, ikke også? Den ved jeg kommer til at smage fantastisk. Oh yeah. Okay, det smager godt. Øj, det smager sindssygt godt. Er det faktisk virkelig lækkert i forhold til bare toast, jo? Okay, jeg mener det, når jeg siger til jer derude, at I skal prøve den her. Jeg giver allerede den her 9 ud af 10. Jeg giver den 8 ud af 10, men virkelig god. Altså, det går da sindssygt godt indtil videre. Mhm. I kan bare se den næste, vi skal lave, imens vi spiser det her. Okay, vi har simpelthen alle ingredienserne lige her. Og hvis der er noget, Mika og jeg vi elsker, så er det kanelsneglen generelt. Kage generelt. Men især kanelsneglen. Især kanelsneglen. Så hvis den her skuffer, så græder jeg. Vi skal lave en dej først, Mika. Noget mel, altså de siger ikke rigtig sådan helt hvor meget, men man kan måske prøve at se, er det ikke lidt en deciliter? Under en deciliter. Er du sikker? Ja, det er bare så meget godt. Så skal vi have noget bagepulver i. Bagepulver? Lille smule. Lidt salt. Jeg havde lige glemt, at det var en kage, det her. Du tog rimelig meget salt i det her. Og så den samme mængde mælk, som du tog med. Mælk. Jeg kunne også bare tage den op derfra. Ja, rigtigt. Jamen, vi tager noget mælk ud på bordet. Super. Vi ruller. Hvordan synes du selv, det går, Mika? Går ikke så godt. Sådan er det, ikke? Super godt, Mika. Så skal vi bare have noget kanel på. Jamen, perfekt. Noget rørsukker. Vi tager det lidt på gefylden, som I nok kan fornemme. Jeg synes, det ser meget godt ud. Så skal vi lige have foldet kanterne ind her, så det ikke løber ud, tror jeg det er. Jeg føler bare, at i en normal kanelsnegl er der også sådan en remonce i eller et eller andet. Der er jo mega meget smør normalt. Det er der ikke den her. Jeg håber, at den bliver super lækker. Virkelig en fin rulle, hva'? Altså, den ser jo godt ud. Så skal den bare op i et krus, Mika. Here you go. Og så skulle der simpelthen noget olivenolie udenpå. Hvad sker der lige for det, synes jeg er lidt mærkeligt. Så skal den her fætter bare ind i mikroen i halvandet minut. Sikkert lidt længere. Ja, vi ser på det, ikke? Vi har givet den længere tid, end hvad vi skulle. Jeg føler ikke helt, at den ændrer sig. Altså, det er dig, men det ser sådan mærkeligt, mærkeligt ud. Ej, det er virkelig gummiagtigt, Mika. Nå, men vi laver noget topping, og så ser vi, hvordan den smager. Vi spiser det! Woo! Nu har vi simpelthen smeltet smør, taget flormelis og mælk i, som de gjorde i videoen, til den klammeste glasur. Hvorfor er det, de sætter smør i glasuren over i USA? Ej, jeg får det bare ulækkert. Jeg får det faktisk rimelig lækkert. Lad os smage på det. Det er simpelthen... Åh, prøv lige at vise bunden. Den ser lækker ud. Ja, den ser faktisk ret lækker ud. Men du det? Den er meget gummiet. Glasuren er god. Ej. Altså, det er sådan en læderkonsistens. Det er ligesom at blive læder over. Det smager godt, men dejen har bare den helt forkerte konsistens. Ja, det er det. 2 ud af 10. Ja, for mit vedkommende, så får den så 4 ud af 10. Men det er fordi, at jeg tror virkelig, den vil være lækker. Jeg tror, den er lækker, hvis man bare laver den rigtigt. Og jeg ved ikke lige, hvad der gik galt med vores dej, men den blev sådan helt hård og tør. Og også det der kanelpulver indeni, det var sådan helt stadig kanelpulver. Lad os håbe, at næste er bedre. To
tortillapande til. Så skal vi have noget kylling op i her. Hvad er det her for noget? Ja, det er virkelig nogle chunks. Skal vi lige flække dem lidt over? Skal vi tage en saks og klippe dem over? Vi flækker dem over. Og så tager vi noget peberfrugt i. Vent lige. Det kan bare komme op i. Og så skal der en lille smule Tex-Mex i. Tex-Mex-Mex. Så rører vi det rundt. Så. Og så får du også lige en tur i mikroovnen på 1 minut. Bla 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 bla. Wow. Og så skal vi bare have lidt ost ovenpå. Sådan. Så skal den her ovenpå. Og så ind i 1 minut i mikrobølgeovnen. Og nu burde den være der. Ui. Oh, ui. Oh, det dufter godt. Pizzaskære. Det var dårligt skåret, Mikkel. Nej, det var det altså. Måske, ja. Okay, det, det ser altså sindssygt lækkert ud. I kan lige fornemme, hvad der sker her. Det er meget godt, der er lidt grønt i os, så der sker lidt. 3, 2, 1. Mmm. Ej, hvor er det godt. Hvor er den nice, den her? Altså, det hele er jo meget blødt, men jeg føler ikke, det gør noget. Overhovedet ikke. Altså, jeg skal ikke lave det her til aftensmad på et tidspunkt. Det er 9 ud af 10, det må jeg sige. I skal lige huske at skrive ned i kommentaren, hvad for en af alle de her, vi prøver, som I mest kunne tænke jer at prøve. Jeg siger altså 9 ud af en 10. Hvis der havde været guacamole til den her, så ville det have været en 10 ud af 10. Det er måske rigtigt. Ej, den kommer altså til at tage lidt tid at lave, tror jeg, den næste der. Den næste, den er meget indviklet. Ja. Hvis I har alle ingredienserne, så, så kan I lave den, men ellers så tager det lang tid at lave. Vi skal bruge de her ting. Mælk og Oreos. Det er det. Det er faktisk rimelig nemt. Du måtte lige wow. Nævne det. Ja, hold da op. To ting. Hold da op. Jamen, så tager det nok ikke så lang tid alligevel. Nej, lad os lave den. Ja. Vi skal simpelthen have 4 Oreos ned i kruset. 1, 2, 3 og 4. Så skal der bare mælk i. Så skal det lige flækkes lidt. Så skal de bare have 40 sekunder i mikroovnen. Ah, lidt mere, ikke? Lidt mere. Okay, først skal vi lige se, hvordan den ser ud. Det kunne godt blive et eller andet godt her. Er det blevet til en form for kage? Ja. Ups. Ej, det smager sygt godt, Mika. Mener du det? Mm, prøv at smage. Det smager meget godt. Altså, det er seriøst blevet til kage. Alt er blevet til kage. Det er jo virkelig imponerende. Jeg skal lige have noget mere. Jeg vil give den her 9 ud af 10. Jeg giver den 8 ud af 10. Det er god kage, det der. Mm. Det er rigtig dyr kage, fordi Oreos er dyrt, og for at lave 3 af de der, bruger du en hel pakke. 10 kroner. Ja, okay. Så er det måske fint nok. Jamen altså... Hvad skete det der? Jamen, så skal I bare prøve den derude. Det synes vi, at I skal. Den her bliver lækker. I har allerede set alle ingredienserne, vi skal bruge, så det gider vi ikke at forklare. Som I kan se, så skal vi bruge mini pepperonier. Vi kan jo ikke finde nogle mini pepperonis, så det er virkelig dumt det her. Det er også lidt fedt. Vi har købt salami hapser. Så kan man skære dem ud i nogle små skiver, og så bliver det jo basically en... Ah! Oh. Mm. Mel, bagepulver, natron, salt, mælk og olivenolie. Forsigtigt med tomatsovs. Jeg mener selvfølgelig pizzasovs. Mozzarella. Numse, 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 numse. Så tager han 2 spisepinde her, og så går han ellers i gang med de her pepperonis. Yes. Jeg tror, den er god nu. I mikroovnen med den. I hvor lang tid? Det finder vi ud. Hey, ja. Hey, ja. Hey, hey, ja. Nu synger du ikke. Åh, oh, den er færdig. Skal vi lige se? Det ser ikke dårligt ud. Nej, det gør det den her ikke. Men du tog for lidt ost i, Jasmin. Nej. Jeg vil aldrig nogensinde have, at du tager for lidt ost i noget som helst igen. Skål. Skål. Hvor vil du? Det er min kakao. Okay, ej, det ser jo godt ud, det der. 3, 2, 1. Vent. Husk alle sammen at abonnere på vores kanal. Hvis du ikke gør det nu, så smager vi ikke på det her. Tak. Tak, tusind tak. Okay, jeg skal lige smage, før jeg kigger på dit ansigt. Nej. Mm. Mm. Okay, det er en lidt ratchet dej, faktisk. Det er blevet lidt til sådan en kluderklumpe mor. Ja. Yeah. Sådan her ser en bid ud. Det ser ikke vildt ud, men det smager det meget godt. Og jeg fik den ned i halsen. Nej, gjorde okay. Mm.
Jeg giver 7 ud af 10. Det gør jeg også. Og det er fordi, det ikke er den vildeste pizza, men den smager bare godt af pizza. Den smager af en sådan fin frisk pizza. Ja. Hvis man er meget sulten, så vil jeg godt kunne nyde den der. Jeg elsker æblekage, så jeg glæder mig også rigtig meget til den her, men lad os da egentlig bare få den lavet. Der skal lidt æble i. Vi lige have et stykke til Baloo også. Baloo, giv på det. Ja, kom. Dygtig. Jamen, du kan godt lægge den i min hånd. Røn. Sit. Dæk. Dygtig. Værsgo, mumse bumse. Wow. Vi skal have noget af det her rørsukker i. Et kanel. Så skal det bare røres rigtig godt rundt. Så har vi noget smeltet smør, og så skal der lige røre sukker i, hvedemel i, havregryn og mix. Og så skal det simpelthen op i vupti-dupti og vupti-balupti i mikroovnen i et par minutter. Den er kommet ud af mikroovnen. Wow, hvor er den varm. De smider også en klat is om på, så det gør vi selvfølgelig også. Vaniljeis. Mums. Det smager så overdrevet godt. Jeg vil spise det der hver aften. Nej, hvor smager det godt. Og det er psyko nemt at lave. Det er så lækkert med det der is ovenpå. Jeg siger det uden at tøve. 10 ud af 10. Det er den eneste i dag, der får 10 ud af 10 fra min side af. Ja, jeg kan faktisk måske også godt give den 10 ud af 10. Men det var jo faktisk den sidste. Jo. Okay, jeg er ret mæt faktisk. Ja, det har også taget nogle timer at lave den her video. Vi håber, I synes, det var sjovt at se med i den her video. I fik lidt inspiration til, hvilke mikrobølgeopskrifter I måske skulle prøve derude. De er super nemme at lave, og vi håber, at I tager noget inspiration og prøver nogle af dem. Husk nu at rydde op efter jer selv og ikke svin for meget, så jeres folk der bliver sure på jer. Men altså, det her det er bare mums. Så ja, tak for at I så med, og så ses vi jo bare på søndag kl. 10:00. Tak fordi I så med. Hej hej. Hej hej.